Ja, velkommen til dagens Screen-O-Matic. Vi starter helt forfra med faget, da det skal være første time, vi skal i gang med her i morgen. Hvad jeg ser på nu her, det er en side for Kræftens Bekæmpelse, som der handler om, hvorfor en pige, der hedder Nille, der ryger. Og den bruger forskellige psykologiske retningers forklaringer på, hvorfor en her pigen her ryger. Ja, så en psykologisk retning er altså, kan man sige, en forklaring på noget psykologisk fra forskellige vinkler. Og vi skal se på 5 forskellige vinkler her i dag. Vi skal se på den psykoanalytiske psykologi, vi skal se på adfærdspsykologien, vi skal se på eksistenspsykologien og den kognitive psykologi, og til allersidst den postmoderne psykologi. Så vi starter lige med den psykoanalytiske psykologi. Den psykoanalytiske psykologi, den beskæftiger sig rigtig meget med barndommen. Barndommen er helt central for psykoanalysen. Den går tilbage til Sigmund Freud, men noget af det, som han fandt ud af, det var, at relationen imellem barn og voksne er helt afgørende for, hvordan vi bliver som voksne. Altså relationen mellem barn og forældre. Ja. Og så kan vi gå... Noget andet, man også lige skal huske, det er, at psykoanalysen kigger på det ubevidste. Og det ubevidste, det vil sige, at vi kan ikke altid, når vi sådan til daglig ser på mennesker og hvad de tænker, så er det ikke altid kun det, de tænker på. De tænker også på noget, men de ved det bare ikke, og det er det ubevidste. Noget andet, en anden psykologisk retning, som vi også skal beskæftige os med, det er eksistenspsykologien. Og eksistenspsykologien, den går tilbage til tænkere som Kierkegaard. Og eksistenspsykologien lægger meget vægt på sådan noget som valg. At vi som mennesker hele tiden skal vælge, hvad vi gør, og vi bliver et produkt af det, vi vælger hele tiden. Så vi kan aldrig fralægge os ansvaret for det, vi gør. Vi har altid vores selv ansvar for det. Og det, som man så tænker på inden for den eksistentialistiske psykologi, det er, at hele det her ansvar, som det enkelte menneske har, det kan give angst. Vi kan blive bange for, at vi hele tiden skal træffe nogle valg, som vi ikke rigtig kan få andre til at hjælpe os med, så vi er hele tiden selv ansvarlige, og det skaber angst. Ja, en tredje retning inden for psykologien er adfærdspsykologien, eller behaviorismen, som den også nogle gange kaldes. Adfærdspsykologien kan lidt ses som en modreaktion på nogle andre tidligere retninger, blandt andet de 2 nævnte. I det, at de tidligere retninger lagde meget vægt på, hvad mennesket tænkte og følte og sådan noget. Og adfærdspsykologien er faktisk ret ligeglad. Den går mere op i, hvad vi rent faktisk gør. Og det vil sige, at den ser på, hvad der påvirker os, at noget stimulus, og vores respons, altså hvordan vi reagerer på det. Og vi mennesker er egentlig ikke andet end en stor sammensætning af forskellige på de ting, der har påvirket os, og de ting, som vi reagerer med. Den er faktisk så ekstrem, at den til tider siger, at det, der foregår inde i hovedet, og det vi oplever, det vi tænker, det vi føler, er ikke noget, vi har kontrol over, for det er allerede styret af miljøet i forvejen. Så vi er ikke frie i behaviorismen. Og den ligger ikke så meget vægt på, som sagt, hvad der sker inde i hovedet på os. Man kan sige, vi kan faktisk godt tage den direkte videre til den næste retning, som der hedder kognitionspsykologien. For kognitionspsykologien er på den ene side en modreaktion mod behaviorismen, og på den anden side en videreførelse af behaviorismen. Fordi kognitionspsykologien mener faktisk, at det er vigtigt, hvad der foregår inde i hovedet på os. Mens man kan sige, at behaviorismen sagde, at miljøet bestemte os 100%, så siger kognitionspsykologien, at hvad der bestemmer, hvad vi gør og tænker, det er, hvordan vi forstår miljøet. Det vil sige, altså hvilke indre strukturer vi har i forvejen til at forstå verden og de mennesker, vi er omkring. Og så med dem forstår vi så den her verden og reagerer på en ny måde. Så det er altså vigtigt, hvad der foregår inde i hovedet, når vi får vores påvirkning udefra, at det vil afgøre, hvad det er, vi gør i sidste ende. Det har blandt andet et meget centralt begreb, der hedder kognitive skemaer, som egentlig er som de der, sådan, man nærmest kalder dem computerprogrammer, eller forståelser af verden, som der hele tiden ændrer sig, men også på samme tid afgør, hvordan vi oplever den verden, som vi lever i. Ja. Og den sidste psykologiske retning, vi skal kigge på nu her, det er den, der hedder den postmoderne psykologi. Og det er et sammensurium af forskellige psykologiske retninger, men det er en psykologisk retning, som er ny. Det er den nyeste psykologiske retning, vi skal beskæftige os med, og det er også en psykologisk retning, der beskæftiger sig meget med, hvordan er menneskets situation lige her i dag i vores moderne samfund. I den postmoderne psykologi, der kalder man tit det samfund, vi lever i, for det senmoderne samfund, og det begreb skal vi kigge en hel del på. Men et andet begreb, som også er centralt for den postmoderne psykologi, det er sådan et
et begreb som kulturel frisættelse, som handler om, at vi i det samfund, vi lever i dag, ikke længere kan falde tilbage på vores forældres måde at gøre tingene på, og vi bliver hele tiden nødt til at genopfinde os selv. Så I kan se, at der er også nogle streger til den eksistentialistiske psykologi, men der er faktisk også til den psykoanalytiske psykologi, og til dels også kognitiv og psykologi og adfærdspsykologi. Så det er sådan, kan man sige, bruger forskellige psykologiske retninger, men har fokus på, hvordan er menneskets situation lige her i dag.